Vi har valgt at afholde et motionsløb, hvor man kommer hinanden ved. Og der i navnet Run Together, at man skal løbe sammen. Motion, natur og fællesskab. To private borgere i Ishøj har taget frustrationerne i egen hånd og har selv valgt at gøre noget ud over det sædvanlige. De har lavet et indsamlingsløb under titlen Run Together, hvor de indsamlede penge går til børns vilkår og børnetelefonen. Og det er ikke første gang, at der er blevet løbet i den gode sags tjeneste. Vi holdt løbet i Albertslund ude ved Herstehøje til at starte med for 5 måneder siden. Opbakningen, vi fik efter sidste løb, var ret overvældende. Og så tænkte vi, hvorfor ikke prøve at smide, mens jernet det er varmt. Og så Ishøj, hvor vi bor, det var jo oplagt at gøre det der. Så vi gik bare i gang med det samme. Der blev løbet, mens fødderne var varme, og lørdag den 14. september var turen kommet til Ishøj, hvor der blev løbet i Strandparken. Det gik rigtig godt. Der var lidt vind, og solen skinnede, folk var glade og mødt op og var ja, totalt klar på. Så det gik rigtig, rigtig godt og vellykket. Men hvorfor har Jonas og Lina brugt deres fritid på selv at arrangere et indsamlingsløb? Det har vi, fordi at blandt andet jeg arbejder som pædagog selv og har set utrolig mange resultater af børn, der har det svært derhjemme. Mangler voksne at tale med. Og Jonas har fulgt med på de sociale medier, på tv, hvor der er rigtig mange ting op omkring børns trivsel, hvordan de har det, digital mobning. Og ud fra det, så har vi jo så sammenlagt tænkt, at det var en rigtig god idé at give et bidrag til børns vilkår. Jeg tror, det skyldes lidt, der sker mange ting i medierne, og man hører om børn, som ikke har det særlig godt. Og i stedet for bare at kigge på, så tænkte vi, hvad kan vi gøre for at gøre en forskel? Nu er vi 2 mennesker, så det er jo også begrænset, hvor meget vi kan, men for os betyder det mere at gøre noget. Og det var derfor, vi prøvede at hoppe ud i det her. En ting er at hoppe ud i det. Noget andet er at få arrangeret et løb i det hele taget. Jamen, man starter med at planlægge en masse ting og finde en dato. Prøve at kontakte Ishøj Kommune, som heldigvis har været super samarbejdsvillige til at finde en dato, der passer sammen med det hele, så vi ikke kommer til at løbe oven i alle andre. Få fat i sponsorer. Få fat i eventuelt frivillige, der kan komme og hjælpe på dagen. Og ellers så skal man være god til at jonglere med familien og fritiden derhjemme også. Så det også stemmer overens. Som før nævnt gik løbet som det skulle, og et flot beløb blev indsamlet til børns vilkår. Det gik rigtig godt i lørdags. Vi havde jo 126 tilmeldinger, og det var ganske få, der ikke kom. Solen skinnede. Det var jo ret vigtigt. Folk var glade, og tingene løb ellers lige som de skulle gøre. Vi fik samlet 22.000 kroner sammen i den her omgang. Det bliver måske heller ikke sidste gang, at Jonas og Lina trækker i løbetøjet i den gode sags tjeneste. Vi har allerede planer om, at der skal være et løb igen snart, og har talt om, hvordan det nu skal forløbe og hvornår det skal være. Så det er vi ved at planlægge og finde ud af. Hvis du vil vide mere og måske løbe med næste gang, så er der også mulighed for det. Så skal man kigge på vores Facebook-gruppe, der hedder Run Together Danmark. Der er oplysninger derinde hele tiden, og vi opdaterer løbende med både billeder og hvad der kommer til at ske og hvorhen løbet det kommer til at foregå.